Hej, jeg hedder Christian, kommer fra Vindue Nord. I dag vil jeg vise jer, hvad der er vigtigt ved montering af en skydedør. Ved montering af større skydedør kan det være en fordel at tage dørpladen af. Det gøres her. Ved skydedør er det vigtigt, at dørtrinet er vandret, og der er blivende opklodsning ved hver karm og den faste post. Ved montering af skydedør skal karmen være i lod. Inden fastgørelse af skydedøren skal vi sikre os, der er korrekt anslag. Ved modtagelse af skydedøren er alu ikke monteret på karmen. Dette gøres efter monteringen.